Hej. Velkommen. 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 Og velkommen. Måske som kollega her i Post Danmark. Vi vil gerne fortælle jer lidt om vores arbejdsplads. Siden 2002 har Post Danmark været et aktieselskab, som har udviklet sig til en moderne virksomhed inden for distribution, logistik og transport, og med et bredt net af både posthuse og butikker over hele landet. Vi besøger faktisk samtlige danske hjem, institutioner og virksomheder hver dag. Hvem gør ellers det? Så i dag er vi i konkurrence med andre private virksomheder, og så kan vi jo kun klare os, hvis vi er bedre end dem. Det er vi allerede, mand. Come on. Du gjorde ikke det der, mand. Sammenligner man kvalitet og service med andre postvirksomheder, er vi en af de bedste i hele verden. Uden pjat. Færdig arbejde. Sådan. Hvis du bliver ansat i Post Danmark, vil du blive ansat i et af vores postområder, vores postcentre, i transportenheden eller i en af vores filialer. Hvor du sammen med 25.000 andre dygtige kolleger skal være med til at skabe en attraktiv og udfordrende arbejdsplads med et højt kvalitetsniveau. Så vi kan blive ved med at være det bedste til det, vi gør. Som medarbejder kan du få ansvar og indflydelse, hvis du vil, og hvis du selv vil yde en indsats. Sådan. Derfor er det vigtigt for os medarbejdere og ledelsen, at vi sammen skaber en god arbejdsplads med kunden i fokus. Det samarbejde skaber vi ved selvbærende teams, det vil sige teams i hver medarbejdergruppe, som for eksempel postbud eller chauffører. Hver team er selv med til at planlægge bemanding, Uddelegere opgaver og tilrettelægge arbejdsdagen. Hver enkelt er også en del af en lang proces, som skal munde ud i god kvalitet for vores kunder. Så vi har alle sammen ansvar for løbende at forbedre processen. Blandt andet ved at opfatte os selv både som kunder og leverandører. Vi er kunder for de teams, som kommer før os i processen, og leverandører for de teams, som kommer efter os. Og hvis arbejdet ikke er godt nok, vil vi sammen finde ud af, hvordan vi kan gøre tingene bedre. Hvert år måler vi, hvor tilfredse vi er med vores arbejdsplads. Sammen diskuterer vi resultaterne og aftaler, hvad der fremover skal laves om, så vores arbejdsplads hele tiden bliver bedre. Og der er selvfølgelig krav til alle ansatte. For eksempel, at vi tænker på kunderne. Det er jo kunderne, der er centrum. Vi er der for deres skyld. Det er klart. Ingen kunde, ingen arbejdsplads. Vi skal holde os orienteret om produkter og serviceydelser, så vi kan vejlede vores kunder. Og så skal vi være ambassadører for Post Danmark. Det betyder, at vi skal optræde venligt og præsentabelt. Vi kender de kvalitetsmål, som Post Danmark har sat for vores arbejdsområde. Vi er gode til at samarbejde. Derfor har vi både en meningsfyldt og effektiv arbejdsplads. Vi prøver at være positive og holde humøret højt. Vær gode kollegaer. Hjælpsom og støttende. Sidst, men ikke mindst, er vi alle sammen fleksible. Med de mange nye udfordringer, Post Danmark møder, er det nødvendigt, at vi er i stand til at omstille os til nye situationer, opgaver og arbejdsmetoder. Vi skal omsætte idéer til handling i praksis. Vi skal arbejde på den måde, der er mest effektiv. Samtidig medvirker vi positivt og aktivt til at gennemføre forandringer. Vi håber, Post Danmark er en virksomhed, du stadig har lyst til at arbejde for. Og vi glæder os til at møde dig.